Jamen, hej og velkommen til Lykkebos strikkepodcast. I dag der sidder jeg hernede ved Majbrit for pind nummer 3 og filmer mit afsnit nummer 28. Majbrit, hun sidder bare her og pynter lidt og strikker, har vi aftalt. Hun har ikke alle mulige projekter med at vise frem, men det er også rigtig fint. Hun har gjort det så hyggeligt her. Så jeg laver lige en lille kort episode i dag, og så tænker jeg lige, at jeg vil filme lidt omkring i butikken. I dag har jeg 2 færdige projekter med. Faktisk 3, men det ene har jeg ikke med, og jeg kan heller ikke huske, nu når jeg lige tænker mig om, at jeg har vist dem som færdige. Jeg sætter et billede ind af mine auguststrømper, som jeg har strikket til min mor i restegarn. Jeg ved, at den pink var Navetta, og jeg tror, den lyserøde var en solid lyserød fra Hubi, og den lille aner jeg ikke hvad. Min mor, hun har fået strømperne, hun er rigtig glad for dem, så det er bare super. Det var augustparret, og det er i den her sammenstrik, jeg strikker med i hos Tina Maj Charek, hvor vi strikker restestrømper, eller lagerstrømper hedder det jo sådan set. Og der har jeg mit septemberpar her, strikket i garn fra Camajo Yarn, eller Camajo Net, fra Camilla. Nu kan jeg ikke lige huske farven på den her, noget med James, men jeg skriver det lige på skærmen. Jeg har simpelthen glemt banderolen hjemme. Jeg så den her farve hos Camilla i en af hendes podcasts og tænkte, den skal jeg bare have købt, så har den ligget på lager rigtig længe. Og nu har jeg fået det strikket op. Der er selvfølgelig 2, og i dagens anledning kan jeg jo lige sige, at det er jo selvfølgelig i pind nummer 3, strømpeklokker, fået af mig, for det er så sødt af hende, sidst jeg var nede og besøge hende. Jeg kan ikke få den næste strømpe på den her, så vi kan sætte den her tilbage. Der er ikke så meget med den her strømpe her, det er ren vanilla. Jeg har simpelthen bare slået 60 masker op, strikket en 15-20 omgang rib, og så ellers bare derudad. Det er mit første forsøg på en hælklap, hedder det? Ud af hovedet, fordi sådan noget, det ved jeg ikke noget om. Jeg plejer altid at strikke Shell Wrap Heel. Hvad med dig? Hvad strikker du strømper? Så strikker jeg... hvad hedder den? Shadow Wrap Heel. Ja, Shadow Wrap Heel. Ja. Me too. Ja. Ja. Jeg bruger kun den der, hvis jeg laver rigtig tykke strømper. Nå. Ja. Så laver jeg helt flap på. Ja, jeg synes faktisk også, at den bliver lidt løs på min fod. Jeg synes faktisk, at Shadow Wrap'en sidder bedre. Ja. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at kunne den her uden noget, så nu prøvede jeg det. Det er flot. Ja, tak. Og du har jo også noget garn fra Camilla her. Ja, det skal jeg lige over lure på bagefter. Ja. Jeg er vild med jeg har hendes. lidt tilbage. Det... Ja, jeg er vild med hendes farver. Tosset med dem. Ja, så det var mit septemberpar. Men nu har vi jo oktober. Og jeg ved faktisk ikke lige helt. Så se her. Nej, det har jeg jo ikke lavet mig. Der. Så jeg havde egentlig lidt planlagt. Jeg har en færdig her. Kunne være, jeg skulle have den på her. Jeg tror faktisk, den kræver en large, hvis jeg skal være helt ærlig. Derovre på væggen. Lige derovre på væggen. Bare lige derovre på væggen. Men de hænger jo sammen. Ja. Det Den kan jeg lige åbne. Ja, fordi jeg har sådan set 2 kandidater, hvis man kan kalde det det, til min... Ja, tak. Til min mit oktoberpar. Det nemmeste vil være at strikke nummer 2 færdig, og den der størrelse 36 her. Ja. I det her garn her fra Hubi er også altså striberne. Og det var noget, jeg strikkede til min dreng sidste år. Og han er vokset ud af dem. Og han vil gerne have et par Halloween-strømper igen. Så måtte jeg jo i gang igen. Det er virkelig fint. Ja, det er her. Ja. Det giver nogle fine striber, det her garn her. Ja, det er flot. Jeg ved ikke, om I vil kunne se det. Det tænker jeg. Jeg kan godt lide bredden på dem. At de er så brede striber. Jamen det er det nemlig. De har, nu er det selvfølgelig, her 56 masker. Det bliver jo nok lidt smallere, hvis man laver 60 eller mere, men den har en fin bredde. Og så har du sat en kontrastfarve. Ja, fordi nu tror jeg godt nok, prøv at mærke her, og jeg er jo ved hælen nu nærmest. Jeg kunne godt have gjort det. Ja, jeg var i tvivl, ja. Men så jeg satte en blå til, og igen, jeg aner ikke. Det er godt. Det synes jeg egentlig er en god... Ja, det synes jeg også, at gør det også lidt mere drenget, ikke? Jo. Ja, så det kunne blive mit oktoberpar, men jeg havde egentlig planer om, at det var de andre her, der skulle være det. Men altså, igen, jeg tror altså ikke, hun er sart, hende der Tina Maj Charek. Den er også lidt stor. Den er flot. Det er sådan en rigtig hygge. Ja, det er det. Det er en
strømpe, der hedder Film Real Socks, og opskriften er gratis. Nu har jeg skrevet hendes navn ned. Hun er at finde inde på Ravelry. Der hedder hun Alex Parker Mooney. Jeg skal nok lige lægge en kin i beskrivelsesboksen og skrive på skærmen. Det er jo, jeg har jo slået op. Det tror jeg kan ikke huske, hvad størrelse det er, om der er 3, men det er i hvert fald 72 masker, jeg har slået op til. For jeg prøvede den et nummer mindre, jeg kunne ikke finde på. Nej. Jeg kunne simpelthen ikke få den over. Er det vristen, det hedder hernede? Ja. Det her stykke er blevet for stramt, fordi der ikke er noget give i det, altså. Ja. I det mønsterstrik. Ja, fordi der er så meget mønster. Så gik jeg op til en 72 masker, og på min lille bitte rundpinde, som jeg næsten er sikker på, at jeg har med. Yes. Fordi på den her lille bitte pind her, der strikker jeg løsere. Ja. Så en lille bitte fætter her. Dem har jeg også her i butikken. Har du det? Ja. Kan du strikke med det? Nej. Det er jeg synes, det er virkelig svært. Ja. Helt vildt svært. Det har jeg Men prøvet, man kan næsten fornemme det, når jeg får den på, så er det en dejlig hyggestrømpe jo. Ja. Den er sådan lidt loose. Til at snuppe med i Ja. gummistøvlen også, hvis det er. Men det var jo, det her garn her har jeg strikket af før. Det er igen, det er totalt hupi-afsnit. Det er købt på Recraft-appen, hvis jeg ikke tager meget fejl. Det er sådan noget, jeg vil kalde spraglet garn. Man kan se det op i ribben, og det er sådan noget, der larmer, ikke? Så det var bare for meget for mig i en hel strømpe. Ja. Så jeg endte med at slå op til det her, og så fortrød jeg lidt, og så strikkede jeg resten af den strømpe færdig i orange. Og så lukkede jeg af, tror jeg også, på den måde. Men her, der tænker jeg, okay, det lignede ret meget det, som hun havde. Designeren havde lavet i. Og med det der pynt indimellem, så synes jeg ikke, det larmer så meget mere. Nej, overhovedet ikke. Ja, Det bryder lige lidt. det gør det. Ja. Men der har jeg kun strikket en. Jeg har ikke engang slået op til nummer 2. Men den er jo også kun lige halvvejs. Ja. Gået måneder. Det er der, ja. Så det tænker jeg, det er en af de 2 bliver så min oktoberstrømpe. Muligvis den begge 2. Så Ja. det er også fedt nok ikke, at være ved at være igennem og bare bruge sit strømpegarn. Ja. Fordi jeg har haft en eller anden ting med strømpegarn. Jeg kan simpelthen ikke styre mig, og jeg skal bare købe det, og det er det eneste, jeg sådan, så køber jeg lige et nøgle af det, eller en eller anden har 10 nøgler til selv, og det er jo fuldstændig åndssvagt, men jeg kan ikke lade være. Så ja, og jeg fandt den sorte som en rest, så jeg er næsten sikker på, at det er strømpegarn. Jeg aner ikke, hvad det er, men den her, den er ny for mig, og den har jeg jo købt på et genbrugsmarked. Det er jo bare en hvid strømpegarn, men det er Sandnes Siso, og det vil jeg gerne lige prøve af. Det har jeg ikke prøvet før. Det er egentlig meget rart at arbejde med. Det føles jo bare som de der helt klassiske, også, Ja. altså ikke bløde, men Nej, men med uld. Ja, lige præcis. Det er også noget, der holder sig. Ja, det tror jeg nemlig, det er. Jeg tænker ikke, det er merino. Jeg tænker bare, det hedder uld. Ja. 80% uld står der bare, så 20 nylon. Ja. Fint. Normalt gængs Ja, strømpegarn. helt gængs, ja. Mm. Så det blev simpelthen Ja. de 2 par, der kunne blive mine oktoberstrømper. Ja. Spændende. Meget spændende, ja. Og så har jeg ikke så meget strømpe at vise mere. Men jeg skylder jer jo lidt at vise en færdig cardigan. Nu har jeg godt nok ikke lige nogen bøjle med, jeg har heller ikke taget den på, men den er lige her. Og færdig og muligvis lidt krøllet. Lidt svært at se. Men færdig blev den. Det der er med den her cardigan her, det er jo det, jeg har snakket om så mange gange. Det er en ragland, der er konstrueret på den måde, at den ligger sig ikke som sådan en helt lige ragland, men du tager lidt ud på ærmet og lidt ud begge steder på skuldrene og ærmet og så videre, og så bliver den sådan lidt buet og lidt formet. Og navnet hedder The Perfect Little Cardigan, eller den perfekte lille cardigan. Ja. Og det er så meningen, den skal sidde godt, hænge på skulderen godt og ikke falde af. Det gør den også. Men jeg skal simpelthen til at lære at strikke en størrelse mindre. Ja. Den er blevet Ja. en halv, hvis ikke en hel nummer for stort. Og så slukker kaffemaskinen. Ja, den ramser Det er en gang. skide ærgerligt. Altså, Ja. jeg skal nok få den brugt. Nu er der ikke lige knapper i. Der kan godt gå et år. Ja, det er lækkert. Og det var, Jamen, det har jeg. var det fra Nittersmolk? Ja, det er det. Jak Silke? Har du den over, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Jeg har selv lidt tørklæde i den. Ja, Ja. det er Jak Silke. Ja. Ufarvet. Ja, den I er så sport. lækker. Ja. Sportvægten der. Nå, så den er jo lidt, Den den så er- lidt tykkere end den, jeg har haft. Ja. Ej, Jeg den kan er faktisk ikke lige huske, hvad den simpelthen så løber. lækker. Den er nemlig lækker. Ja.
Og jeg har blokket den og vasket den og lagt ud og alt det der. Ja. Men altså, og det er ikke fordi, jeg tror, den er vokset. Jeg tror simpelthen bare, at jeg kan ikke lide, at tingene skal være så store. Nej. Så det er mange timer, jeg har strikket på den her. Nu har jeg jo en cardigan mere på pindene. Ja. Også i large, tror jeg. Ellers har jeg gået ned i medium. Jeg kan sgu ikke huske det. Jeg håber, den ikke bliver så stor. Men I det samme slags garn? Nej, eller? det er i Avetta og Delia. Ja. Så, og det er en helt anden konstruktion. Den har jo det, der har Fisherman's Rib ærmer, som giver dem. Det er så lidt squanchy, ikke? Og så glat krop. Men ja. Det er lidt af det også bare lidt mere glat garn, det her jakke. Det er det. Ikke? Og det giver sig måske bare en lille bit smule. Det kan godt være, den har det. Ja. Og nu har jeg heller knapper i, for jeg tænker, men jeg går bare ikke med min cardigan knappet. Nej. Men det kunne jeg godt finde på med den her, for den er faktisk blevet stor. Men jeg er glad for den. Mm. Og den er flot. Det er en flot farve. Men det er fandme ærgerligt. Det er en god farve, man kan bruge til alt, ikke? Ja. Måske jeg har den på næste gang. Ja. Den er flot med den sådan nogle. Jamen, det er jo det, jeg lige skulle prøve. Ja, den er fin. Nu har jeg godt nok en trøje indenunder, men det kan være det bedre sådan her. Men der løber hele den her snydesnoning ned langs mærmet. Den er faktisk helt ude i ribben. Og helt op i halsribben også. Ja. Den er nemlig pæn. Og det er sådan set det, der er med den her jo. Udover Ragland, hvor man lige skal holde tungen lige i munden, så er der snydsnoning, drejet retmasker. Ja. Og på vrangsiden er det så drejet vrang. Ja. Og ellers så er det jo bare glat. Nu tog jeg den ud. Jeg ved ikke, om jeg tror, jeg nåede at vise jer det sidst, men jeg tror, jeg havde i hvert fald 10 cm mere, end hvad piger hun gerne vil have, den skulle være i længden. Men har hun ikke også sagt, at hun har et åndssvagt kort torso? Det tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Jeg ved faktisk ikke lige, om jeg har set det. Nej, kort overkrop og lange ben, eller bare. Og jeg tror, jeg har ret lang overkrop og måske også lange ben, men jeg skal jeg stopper jo altid tidligere. Jeg skal altid have længere. Ja. Det er jo lidt, hvad man lige... Og jeg er også begyndt at gå ned i størrelserne, fordi de også igen... Jeg får det strikket for stort. Ja. Det er ærgerligt. Ja. Det er pisse ærgerligt. Det skal jeg altså lære. Ja. Det er ikke første gang, det er sket. Det bliver alt for stort. Ja. Det er træls bagefter, ikke? Altså, det er mega træls. Så meget tid på det. Ja. Men jeg har faktisk ikke så meget andet med, andet end at jeg har kæmpet som en gal for at blive færdig med mit... Det her, det er stort. Det kommer ikke til at kunne vise jer ordentligt. Gigaprojekt her. Skal jeg holde det eller andet sted? Det ved jeg ikke. Det kan godt være. Og det er typisk, ikke? Jeg er også midt på en pind. Ja. Jeg har svedt for at blive færdig. Og det er faktisk, fordi der er en grund til, at jeg gerne vil være færdig med det her nu. Ja. Hvornår slog jeg op? Det var ikke engang med juledagsstrik. Jeg kan ikke huske det. Det er noget tid siden. Så har jeg ikke strikket så meget på det her, mens det har været sommer. Fordi, nej. Hvad er den der? Kommer du nu? Her et eller andet sted. Det er godt. Der. Nå. Men I kan se, at hvis jeg lige prøver at folde. Det er The Half and Half Triangles Wrap af Pearl Soho. Nu tager vi lige og laver som om, at det er en halv trekant, du har. Næsten. Ej, og jeg løb jo tør, det var den der saga der, kan du se. Ja. Herover. Ja. Jeg løb simpelthen tør, fordi at det her, det er 366 meter garn. Ja. Hør merino. Noget. Var det lækkert. Og der skulle bruges 3 nøgler 400 meter garn. Jeg har ikke lige tænkt så langt, at fordi den første, jeg strikkede, var enormt mindre. Ja. Der er 2 størrelser, stor eller større. Ja. Den blev lidt for lille, synes jeg, men jeg havde rigeligt garn til overs. Ja. Så det gælder da også til nummer 2. Det kan du godt lige... Ja. Men jeg løb tør, så jeg har lavet i stedet for pille helt. Nej, det er fint nok. Og så har jeg så været nødt til helt op i snippen her. Der gik jeg over og tænkte, men det kan simpelthen ikke koste, at jeg mangler garn. Nej. Men jeg ved ikke, hvad har jeg der? 30? 25-30 garn? Ja, det tænker jeg. Og jeg skal vende... Ja. Hvor har vi den henne? Jeg skal vende på, jeg er jo her. Det er her. De er her. Det er det her, jeg er tilbage. Vi kan lige tælle dem, hvis det er. Jeg tror, der er... Det er den dobbelte. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44. Og da jeg startede i oktober, 2. oktober, der havde jeg 91, tror jeg, masker. Så 45 er jo halvdelen. Kan du se det? Jeg har strikket som en gal. Ja. Hver række bliver 1 maske længere. Jeg har faktisk kun halvvejs. Ikke?
Det føles ikke som langt, det her. Jeg siger det bare. Der er lang vej nu. Ja, og jeg har det der. Jeg siger ikke, jeg er faktisk nok måske blevet lidt nervøs for, om jeg har nok. Ja. Jeg kaster op ud over det hele. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg vil bare sige, at jeg brækker mig. Det er det. Undskyld med sprog, men sådan kan jeg godt finde på at sige, når det er, jeg bliver træt af det. Så må vi jo finde en løsning. Hun lever, skulle jeg til at sige. Hun er jo en dansk håndfarver. Ja. Det var hende her jo ikke. Nej, okay. Jeg havde jo kontakt til Hippie Fibers og spurgte, er det en farve, du kan farve igen? Jeg har købt det brugt i Danmark, og det var det ikke. Nej. Hun var sød, og hun ville gerne prøve, og så sagde jeg, ved du hvad, jeg tror USA eller et eller andet. Nej, tak, men det var sødt af dig. Men hun kan farve. Det er jo den, der hedder Jalapeno fra Sabina Sisto. Hedder hun det? Sabina Sisto? Ja. Ja, jeg har den faktisk liggende her. Så hun kunne måske godt, men det er jo lidt overdrevet, ikke? At købe. Ja, men så kan det jo... Er det en strømmekvalitet? Ja, det er det. Ej, det er det ikke. Merino alpaca nylon. Men det kunne det jo blive så, det sidste, ikke? Ja, du har nylon i. Ja, det har jeg. Jeg kunne faktisk godt lave en lille lækker strømpe af det. Ja, og det har jeg også nogle her med alpaca. Men altså, ellers så må jeg jo bare finde en anden grøn og stribe ind i, jo. Men så skal jeg til at begynde at spille. Jeg fortsætter. Jeg tror på det. Ja, vi krydser fingre. Jeg kan ikke klare, hvis det bliver en ny. Nej. Jeg bliver så træt. Men altså, jeg har virkelig strikket på det her. Ja. Som en åndssvag her i oktober. Og nu skal jeg fortælle jer, hvorfor. Det var fordi, der var en historie. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Jeg tror nok, den er 1,5 meter lang, den her pind. Det er en 3,5. Og jeg ved ikke, det er bare sådan noget hjertegarn eller sådan noget pind. Og den har jeg købt, fordi det kan jeg ikke huske. Jo, Steven West indkaldte den, der hed Shalography. Der manglede en stor 3,5. Ja. Så købte jeg den her, og nu har det bare blevet min lange sjalpind. Jeg gider ikke købe en ny 3,5. Og nu skal du have med noget nyt. Ja, for jeg har købt Kirsten Bruns julekalendersjal. Og dem, der følger med hos hende, har jo hørt hende sige, jeg kan bare sige en ting, det bliver stort. Ja, men jeg har jo hele november også. Ja. Jeg kunne bare godt tænke mig lige, jeg kan aldrig strikke så meget på det her som før. Altså, du er nødt til kun at strikke på det. Og det bliver jo ikke, det er jo wrap. Det er jo meningen, det skal være sådan en tørklæde, ikke? Prøv at se her, seriøst. Kig lige, prøv at kigge her. Det er mega stort. Vi snakker jo tæppe. Ja. Nu kan I ikke se det, men jeg kan lige på rejse mig. Altså, jeg vil jo forsvinde i sådan en stor, fordi jeg ikke er så stor, men... Måske, hvis jeg nogensinde skal strikke det igen, for jeg elsker retriller, garter stitch. Ja. Det første var for lille. Ja. Det her, det er sådan det, jeg vil kalde temmelig stort. Så du skal bruge noget midt imellem. Så jeg tror, jeg skal bruge noget midt imellem. Og så må man jo tage maskeantal ind imellem, ikke? Ja, men det er virkelig nogle flotte farver sammen. Ja, sådan efterårs. Jeg tænker ikke, det vil gøre noget at sætte en sidste en, hvis du mangler. Nej, vel? Nej, overhovedet ikke. Det kunne jo være flot, hvis man kunne finde noget, der var... Ja, unika bliver det bare. Ja, fuldstændig. Men jeg er stolt af det. Og der er fandme mange strikketimer i det. Altså, jeg var jo ved at hive det op, eller jeg overvejede det, dengang jeg lå tør, for at bakke, altså for at slå mindre op, og så have nok. Men det var så lidt, hvordan regner man det ud? Hvordan ved jeg, at jeg så har nok anden gang? Ja. You can't. Og det er jo også fordi, nogle af de her håndfarver laver dem med 400 meter, ikke? Og nogle laver med 366. Ja, og det havde jeg sgu ikke lige tænkt over. Det var dumt. Så det kan I lige lære. Husk lige, det betyder noget med den løbelængde der. Ja. Det er så dumt altså. Ja, det er meget. Så det er et kæmpe sjal. Og jeg har kæmpet, og jeg er faktisk kun halvvejs. Jeg føler det. Altså det er jeg jo faktisk kun. Jeg tror, jeg er cirka 20 minutter. Men det var jeg, der startede om at komme frem og tilbage. Gange 45 eller 46, og jeg har stadigvæk 24 gange 20 minutter tilbage, plus en maske mere hver gang, så det kan godt blive til en halv time jo. Du må nok se det mange timer, ikke? Ja. Men ja. Og ellers så skal du have det på en maskewire, eller det hvile, hvis du skal være færdig med Jamen, det er jeg nødt Kirsten Bruns. Ja. Ja, fordi hvad har vi fået der? Jeg kan ikke engang huske det. Var det 2 eller 3 fede 100 grams? Det er jo en af de der godt certifikerede, hun har sendt med. Ja, Shetland, er det bio? Shetland? Ja, det er enten den, eller det er i hvert fald en af de der uldgarner. Ja. Og kommer der så, der kommer en røvfuld minier jo, eller snutter i lagergarn, restgarn. Det hun har, ikke? Som der skal med ind i, det bliver jo stort. Og så strikker man dobbelttråd, eller hvad? Det tror jeg ikke, man ved.
Nej, nej. Ja, vi får opskriften 30. november. Ja. Så jeg ved det ikke. Nej. Jeg kan dårligt huske. Jeg har ikke åbnet kassen. Skal det strikkes i december måned, hele december? Hun sagde, at så er man ambitiøs strikker, hvis man får travlt. Men der er nogle strikketimer i det. For du har jo sådan nogle, det er jo en adventskalender. Så er der ingen julefrokost. Nej, jeg ved det ikke. Jeg skal strikke, jeg kan ikke komme. Nej, jeg kan ikke. Jeg strikker. Jeg er som gal, ikke? Og det er derfor, jeg godt vil strikke som gal på det der nu, for at få en pause fra sjalstrik, for at strikke et nyt sjal i måske december. Men jeg tror ikke, jeg bliver færdig. Altså, jeg var jo et år med at strikke det der M-kald færdig. Ja. Et år. Ja. Jeg tabte dem. Og det er også bedre at bare give det en lille pause, så man ikke får lavet et eller andet, man bliver ked af. Altså, så hellere det tager en måned eller 2 længere. Ja. Der skal nok komme masser af kolde måneder endnu. Det er jeg også sikker på. Men det bliver lækkert. Det glæder jeg mig til. Ja. Det var heller ikke en dyr julekalender. Jeg elsker jo de der håndfarvede julekalender. Jeg har jo også set, du har lagt op, at man kunne henvende sig, og så kunne du designe ud fra det prisniveau, man kom med. Det er jo et fedt koncept. Ja. Det tænker jeg gælder endnu, hvis I har lyst. Det gør det. Så kan hun bygge den. Så bygger du mig på det. Så kommer man må gerne bare komme med lidt ønsker, eller jeg har en, der er kommet med lidt opskrifter, hvad hun havde. Hvad kunne hun godt tænke sig garn til? Så det var bare sådan, det var ikke noget, man skulle eller noget. Nej. Farver var frit valg. Og det er godt. Så der har jeg jo bare fundet på lidt forskelligt. Og så bestemmer man jo lidt selv sit prisniveau, hvad man har lyst til. Ja, det er jo det. Det synes jeg er smart. Ja. Men der er jo så mange om budet, så... Jamen det er der. Så derfor har jeg også holdt mig til det i år med, jamen, har man lyst, så kan man komme ind, og så finder vi en løsning, og så laver jeg noget, og så, så er det det. God idé. Og det er det, jeg godt kan lide ved Kirsten. Jeg elsker jo de der, men hvad er det sådan noget? 800, 1200, 1300, det er dyrt. Det er mange penge. Det er mange penge, der går op i min lille lomme. Og du skal jo også ligesom vide... Her er vi maks 500, ikke? Ja. Og jeg får et lækkert sjal. Ja, lige præcis. Yes. Ja, det kan jeg godt lide. Ja. Og der er også en tanke bagved. Det er der. Hvad skal du bruge det garn til, ikke? Jo. Jo, der er en plan. Ja. 100%. Det er ikke bare 24 minier, som jeg så skal lave tæppe af. Nej. Men Eller strikstrømper. Ja. Ja, fordi jeg ejer jo ikke 8 kilo strømpegarn, så jeg mangler. Det er sjovt nok også, det jeg har mest af i mit skab. Det er strømpegarn. Ja. Og du strikker ikke mange strømper, eller hvad? Jo, jeg har altid taget strømper med i en lille pose, hvis jeg skal et eller andet og sådan noget, men det er ikke lige dem, der kommer først for. Nej. Desværre, fordi jeg elsker at gå med dem. Og, det kan være, jeg får nogle til over sådan en dag. Ja, stolt af. Jeg er 37. Min mor, de sidste par, jeg har strikket der til hende, det var jo... Altså der sagde hun, jeg sad bare og strikkede til en familiefest, så siger hun, ej, de er godt nok pæne. Ja. Vil du gerne have dem? Ja, altså jo, ikke? Og der havde hun også, det havde hun også sagt om det her, Steven West havde sidste år, som sådan en strømpe. Ja. Dem har de er vildt flotte, jeg elsker dem, men de er lidt små. Ja. Så dem har hun fået. Jeg kan jo strikke mange nye, ikke? Men hun synes, de er stramme for op over foden, og jeg tror, det er fordi, at hun har 2 knyster. Nå ja. Fordi de er egentlig sådan, at jeg kan godt få dem på, men de er stramme til mig, og hun har en mindre fod end mig, men jeg tror, den der knyste, det gør den. Altså, jeg er jo og det er jo en slags farvestrik også, eller kolder. Hvor du skifter lidt og sådan noget. Ja. Men hun har dem, og hun bor med dem, så... Og nu skrev hun lige om de der filmreel. Ej, de er godt nok flot, dem beholder jeg bare. Det kan jeg lige så godt sige, dem får du bare, ikke mor? Men det er jo godt nok lige at have nogen at give dem til, ikke? Jo. Ja. Altså, jeg er jo nede og strikke med kun 52 masker. Jeg har åbenbart så svært. 52? Jamen, jeg kan simpelthen ikke holde dem på. Hvad har du for størrelse der? Den er jo lidt lille, den fod. Ja, den er 6,37, ikke? Men her, hvis jeg ikke laver dobbelt, altså rib, så taber jeg simpelthen strømperne. Ja, og det er træls. Ja, det er simpelthen så irriterende. Men min mand, han er jo en størrelse 4,45, og så strikker jeg 68 masker, og det passer egentlig fint. Men det er ligesom om, de også giver sig lidt. Ja. Så han har også sagt, de rasler ned. Ja. Så nu er jeg jo bare, okay, det er egentlig ikke min yndlingsting, men det er rib. Ja. Eller rib på hele skaftet i hvert fald, ikke? For så bliver de op. Han går jo med dem, det er jo arbejdsstrømper. Ja. Det er det også for mig. Ja. Jamen, jeg har dem også på arbejde. Jeg går med dem hele. Jeg synes, det er fint. Så lige have sådan lige en mellemrum der, og så er der lige en strikket strømpe. Lige præcis. Det er hyggeligt. Jeg har lige måttet tage mine af, men ellers så... Ja. Yes. Ja. Jeg har egentlig ikke mere at vise. Nej. Nu vil jeg vise jer butikken i stedet for. Jeg vil lige kigge rundt og få nogle fif af mig på der. Jeg er helt sikker på, at jeg lige skal over og vise buketterne i hvert fald. Ja. De er også lidt søde, ikke? Og hun har mange gode idéer hernede, så
Ja, lidt for mange nogle gange. Ja, fordi sidst jeg var her, skal jeg lige sige, der var det her sofaanlæg herom bagved. Og der var et lille bord derovre. Der var stadigvæk hyggeligt sidst, men det sagde mig vel også, at jeg rykker rundt hele tiden. Ja. Og det har du gjort igen. Ja. Så det kommer nok ikke til at se sådan her ud, hvis I nogensinde kommer til Kerteminde. Det fik jeg vist ikke sagt. Vi sidder i Kerteminde. Ja. På Vestergade. Vestergade 4B. 4B. Pind nummer 3. Hedder den så Garner Lokker, eller hvad hedder den? Nej, nu hedder den Garner Børnetøj. Garner Børnetøj. Ja. Hun har fået lidt børnetøj ind også. Og du arbejder på en webshop. Ja, indtil nu har det været skriv til hende i beskeder, og så finder I en løsning. Eller ring, eller... Ja. Så al kontakt. Det bliver godt for jer, der ikke bor i Kerteminde. Så kan I handle online. Ja. Yes. Ja, vi lukker ned her nu, og så hopper jeg lidt rundt i butikken. Og tør fingre af alt det lækre garn, som man siger, ikke? Ja. Du går bare til. Jeg har lige haft en snak med Maj-Britt. Nu viser jeg lige Maj-Britt. Hun har jo den her flot bluse på. Maj-Britt, hvad var det var for en model? Sevilla Blouse fra Petit Knit. Sevilla Blouse fra Petit Knit. Hun har strikket den i en størrelse medium. Jeg har prøvet den. Jeg sætter lige et billede ind. Den passer perfekt. Ja. Så vi er blevet enige om, at jeg strikker en størrelse mindre, end jeg skal. Og så kører vi boxy firkantede drop shoulder modeller. Eller rundt bærstykke. Der ligger en. Var det Lene Holm med Samsø? Ja. Jeg gør lige det, hold den lige op. Den så også ret pæn ud. Den kan jeg også have. Og jeg må ikke strikke det længere, end det Maj-Britt hun gør. Så passer det. Så passer det. Så nu er jeg nødt til at komme hernede, hver gang jeg skal lave en sweater. Ja. Hallo, jeg kan lave striksweater. Fedt. Hernede. Yes. Fedt. Sevilla Blouse er så strikket i det her rammegarn, der hedder Alpaca Lin. Og indtråd især Alpaca 1. Og man kan jo strikke det i hvad som helst. Hvad var strikkefastheden? Strikkefastheden hedder 18 masker. Ja, den er derovre. Og 27 pinde. Ja. Hun strikker den jo i en palet og en... ja, det er det, hun strikker i noget andet. En triv 1. Ja. Det bliver meget mere glat. Ja, det er sådan lidt mere sommerbluseagtigt. Ja. Jamen, den er så fin, den der. Det gør vi med. Meget glad for den også.